Jeg skal i gang med at lave den thailandske streetfood-ret Pad Krapao. Om jeg udtaler det rigtigt, det tvivler jeg faktisk rigtig meget på, men jeg gør mit bedste. Den her ret er utrolig enkelt, og så har den masser af smag. Det du skal bruge til den, jamen du skal bruge en gang hakket svinekød, og så skal du bruge nogle skalotteløg, en masse hvidløg, noget thai chili eller anden chili kan du også godt bruge. Og så skal du bruge noget lys sojasauce og mørk sojasauce. Begge dele kan du sagtens købe i forskellige forretninger. Du skal også bruge noget østerssauce og noget fisksauce. De ting udgør egentlig rigtig meget smagen til den her ret. Men der er en lille anden ting, der er vigtig i den, og det er Thailands basilikum eller hellig basilikum. Det kan du også købe faktisk på frost i kuber i mange asiatiske supermarkeder. Og det er utroligt nemt, fordi det bliver bare optøet i koldt vand, og så har du rent faktisk egentlig den her basilikum, der er frosset ned, da den var frisk. Og den smager og dufter lige så godt, som hvis den var frisk. Og hvad er forskellen på almindelig basilikum og thai basilikum eller hellig basilikum? Jamen, det er jo smagen, og det er aromaen i det. Så hvis du kan få det, så synes jeg, du skal prøve det. Ellers så prøv at bruge noget almindelig basilikum fra supermarkedet. Du skal også lige bruge en lille smule hønsefong. Har du ikke hønsefong, så brug noget vand i stedet for. Det kan du også læse lidt mere om nedenunder. Når du skal servere din pad krapao, jamen så serverer du det sammen med jasminris og et spejlæg, der er stegt i olie, sådan at den bliver sprød. Det er ret vigtigt til den her ret. Du kan følge med i, hvordan jeg laver retten. Du kan også hoppe direkte ned til opskriften og bare tjekke det og hoppe ud i det selv. Men god fornøjelse. For klargjort